Det her det er så mit fødested, og den del af bygningerne her, den rummede kostal og svinestal. Svinestal over til højre, kostal til venstre. Og der var vel 4 eller 5 køer og så et par kalve. Så her udenfor, der er der resterne af mødingen. Den del herover, den rummede så hestestallen herovre til højre, og laden inde i hjørnet. Og så var der også et toilet, sådan et tørkloset herover. Det vi ikke kan se herfra, det er så stuehuset, men det kan vi måske se over fra den anden side. Og indgangen, som vi brugte til stuehuset, den var nederst her i bygningen. Jeg boede her fra jeg blev født i 1946 og så indtil jeg blev født i Bjerringbro den 26. april 1956. Og de der dyr vi havde, det var uden svinene og køerne, så var der så 2 heste, Claus og Musse, som var trækdyr. Vi havde ikke nogen motoriserede træk, men vi havde en del maskiner alligevel, men de skulle jo bare køres per manuelt via hestene. Traktor, det var noget, der kom senere, dengang der var en ny ejer, der overtog ejendommen her. Et husmandssted på 11 tønder land. Det var sådan, at man lige netop kunne leve af på det tidspunkt. I dag, der kan man jo dårligt leve af 111 tønder land. Dem, der overtog den, havde så arbejdet ved siden af, at de drev gården. Knud drev gården som fritidsaktivitet, og så havde han så et arbejde, hvor han tjente til livets ud.